Jeg har valgt at male Kronborg netop som det her transparente, at man kigger igennem træerne. Så er der folk, der har sagt til mig, hvor ville det have været svært, hvis der også var blade på træerne der. Og så siger jeg, så havde det måske været noget nemmere, for så havde jeg ikke skulle male Kronborg. Det er den her transparens, hvor at du altså kigger igennem træerne, som jeg synes var en fantastisk ting. Det her spindelvæv er ikke bare grene, men kviste, som tusindvis af dem. Det har taget mig 9 måneder at lave det her, så det er et arbejde, jeg glæder mig til at være færdig med. Men jeg synes netop det der med at have træerne som det besjælede. Jeg ved godt, at det er Kronborg, vi snakker om, men på en eller anden måde har træerne en ret stor rolle at spille i det her billede. Man kunne spørge sig selv, hvorfor er der ikke nogen Sverigesbåd eller en vindmølle? Det er der ikke, fordi at jeg vil gerne trække tiden ud af billedet. Fordi så havde vi jo lige pludselig den aktuelle krise, at Rusland gik ind i Ukraine, og igen aktualiserede, kan man sige, Østersøen, tolden og fortolkning. Men derfor tænkte jeg også, at jeg skulle da male kanonerne på Kronborg. Det er for karikeret på en eller anden måde. Og jeg ville hellere have, at billedet skulle have en meget mere åben forståelse, altså Kronborg er vores alles Kronborg, og derfor hedder det bare Kronborg. Så skulle det ikke betitles med en eller anden politisk dagsorden, som er lige her 2023, 24, 25 eller hvor langt det nu er. Men jeg har dog skrevet, at det er fra 2023 i rammen, så ingen skal være i tvivl om, at det er 2023 og ikke 1823, vi opererer. Hvis vi nu forestiller os, at det er at tage penge og løbe sin vej, som man havde den der episode oppe i Aalborg, eller rematerialisering, så er det jo måske det, som man kan sige, er noget af det ypperste, man kan nå i moderne kunst i forhold til en eller anden darwinistisk tanke om, at det startede som hulmaleri og sluttede der. Min tanke er egentlig at gøre det modsatte, at male omvendt, og det er ikke abstrakt, det er figurativt, det er klassisk, det er gjort så uendelig mange gange før, og så alligevel noget nyt. Og jeg tror egentlig, når du spørger, hvordan jeg griber det an, så er det hele tiden at mærke efter, hvor er grænsen, hvor er smerten i det her. Og Kronborg er helt sikkert en smertegrænse, der er meget, meget svær, fordi det ligger så tæt på de brølende kronhjorte, det grædende børn. Altså det, man vil kalde i moderne gammeldags forstand dårlig smag. Og der vælger jeg jo at sige, at det kan man gøre igen. Fordi når vi gør det igen fra et andet sted og en anden tid, så bliver det noget helt andet. Og derfor kan man gøre det igen. Og derfor tænker jeg, at der er et renæssanceprojekt for mig at åbne det her op.